Ja, jeg står her i Aarhus nu. Det er Jens, han står og filmer her. Lige om lidt, så skal vi ind der. Det er sådan, at sidste gang jeg var her, det var en 8 år siden, tror jeg, hvor jeg var inde i 19 direkte, hvor jeg fik lov til at bede for de syge. Og massevis af mennesker i hele landet blev helbredt, og det var rigtig stærkt. Og jeg hører stadigvæk i dag vidnesbyrd for mennesker, som blev helbredt der for 8 år siden. Nu skal vi så ind, og jeg skal med i programmet De Omvendte på DR2, hvor at forhåbentlig får muligheden til at forkynde evangeliet meget klart. Jeg har lige lavet en undervisning inde på mission.dk om det at være ledt af Helligånden. Og der fortæller jeg lidt om, hvordan at jeg her for 3 uger siden, måned siden, sad derhjemme. Og så fik jeg den her tanke, gå ind på DR's hjemmeside, se om de ikke søger nogen til nogle programmer. Og det har jeg gjort for flere år siden, har prøvet det en gang imellem, været inde og se, om der var noget. Men det er nok en par år siden, jeg sidst var inde og kigge. Men her for en 3 uger siden oplevede jeg, gå ind og kigge. Okay, og så gik jeg ind og kiggede. Og der så jeg, at de søgte nogen til programmet De Omvendte. Og sidste frist for ansøgningen, det var faktisk 2 dage efter, jeg var inde og kigge. Så jeg nåede lige at komme ind, fordi Helligånden, han sagde, prikket på mig og sagde, gå derind og kig. Og nu er jeg her. Om lidt der skal vi ind der, og så skal jeg med i programmet, hvor jeg skal forkynde evangeliet, så at evangeliet kommer ud til danskere. Så det er rigtig spændende, men meget mere om det om lidt, når vi er færdige med. Ja, nu er jeg færdig med optagelse. Det gik rigtig, rigtig godt. Jeg har stadigvæk hud og creme i ansigt. Jeg vil sige, jeg ved ikke, hvornår det bliver sendt. Det bliver sendt en gang. For mig begynder de i dag 10 udsendelser i alt, og jeg ved ikke, hvilken rækkefølge, så det kan jeg desværre ikke oplyse endnu, men ja, så snart jeg ved det, så skal jeg nok oplyse, hvornår det bliver sendt. Ved at det gik godt, jeg fik mulighed for at forkynde evangeliet. Jeg taler om synd, jeg taler om loven, jeg taler om, at vi har et problem i vores land, det er, at mennesker tror, at de er så ufatteligt gode, og så kan de ikke forstå, hvordan en god Gud kan sende gode mennesker til helvede. Og der fik jeg forklaret, at problemet er netop, at vi mennesker ikke er gode, og den her verden kommer til at gå under. Det med tsunami og Haiti og alt det, vi ser lige nu med Japan, at det er bare tegnet på, at det hele kommer til at gå under. Men de gode nyheder, det er, at Jesus Kristus kom, døde for os, for at vi igennem ham kunne blive tilgivet. Og jeg taler om det, jeg taler om, at det er vigtigt, at vi bliver født på ny. Bliver en ny skabning, og Guds ånd kommer ind i en, og jeg fik lov til at fortælle, hvordan jeg mødte min kone Lene, og fortælle lidt vidnesbyrd. Så jeg synes, det gik rigtig godt, og det var fedt at være med, og fik en god kontakt med Lene, som var med. Hun er folkekirkepræst Amager, og jeg fik faktisk god kontakt til hende også, og fik en god snak med hende bagefter, og hun fik min bog, Kristi Sims Slave, som hun er ved at læse på vej hjem af. Fordi også det satte nogle tanker i gang med, i hende også, de ting, vi kunne snakke om, og de ting, jeg snakkede med hende om bagefter, og også i forhånd til Bjarke, som filmede det og det hele. Så det var fedt, det var rigtig godt at være med, og jeg glæder mig bare til det. Og det her, det er bare en anledning til at få evangeliet ud til danskerne. Og jeg vil bare sige, at det bliver bare så klar for mig, at danskerne trænger til at høre evangeliet. Jeg kan da uddybe lidt. Folk i kirkerne trænger til at høre evangeliet. Evangeliet er ikke dit bedste liv nu. Evangeliet, det er, vend om, anerkend din synd, læg dit liv ned fra korset, og følg Jesus. Vand dig at lytte helt mod ånden, og ikke lytte helt mod kødet. Og så kommer der et liv, som er fantastisk her nu, men også et liv i fremtiden. Så det var kort her fra Aarhus, Gud velsigne.